Mit navn er Magnus, og i løbet af de næste 2 uger skal jeg sammen med mit hold og 100 andre FDF'ere rundt i Europa på Interrail. Hvor vi skal hen, aner vi ikke. Alle destinationer er fuldstændig ukendte. Det her er jagten. Vi gjorde os klar til at tage tilbage ind til Hent, hvor vi fik spist aftensmad og fik holdt det sidste lejrbål på jagten. Vi fik at vide, at vi skulle på natløb hele natten. Vi blev derfor sendt ind mod togstationen for at tage tog mod Bruxelles. Og eftersom der ikke var nok sædepladser i toget, blev vi nødt til at tænke lidt alternativt. Vi kom i gang med natløbet og skulle ud på nogle forskellige poster for at indsamle de sidste informationer til temarammen. Og klokken 4:30 om morgenen samledes vi alle sammen for at runde temarammen af. Og derved også for afsluttet jagten 2017, togets forbandelse. Så det eneste vi havde tilbage at gøre nu, var at pakke vores ting, komme ind til banegården og komme med vores tog tilbage mod Danmark.